Hej alle sammen og velkommen til den her Hay Day video. Så i dag der skal jeg lave en helt almindelig Hay Day video, som jeg ikke har gjort i sindssygt lang tid, men det er også derfor jeg tænkte at jeg ville gøre det. Så jeg sidder her med min Hay Day, og I kan allerede se den på skærmen. Så vi skal bare spille lidt som vi plejer. Planen med den her video er at I som altid kan sidde og spille med derhjemme, men at jeg, altså formålet med videoen er at jeg skal fortælle jer lidt omkring hvor meget jeg spiller Hay Day. Fordi jeg spiller ikke lige så meget som jeg plejer at gøre, og jeg vil sådan generelt bare lige give jer en update på mit Hay Day liv. Og så samtidig så vil jeg bare gerne lige sådan der finde ud af, er der rent faktisk nogen som stadig gider at se de her videoer. Fordi der er vildt mange af jer som har skrevet til mig på Instagram, hvornår jeg snart laver en ny Hay Day video. Og om jeg ikke nok vil gå live og sådan forskellige ting. Og jeg ved det ikke, fordi jeg kan ikke finde ud af hvor mange der rent faktisk har lyst til at se med. Og jeg gider heller ikke lægge videoerne ud, hvis der ikke er nogen, der gider at se dem. Og jeg føler faktisk også, når jeg lægger Hay Day videoer ud, at jeg har en tendens til at miste abonnenter, hvilket jeg synes er mega ærgerligt. Så ja, jeg skal lige finde ud af, hvad jeg sådan vil, men i hvert fald, eller ikke hvad jeg vil, men også hvad I har lyst til, om I har lyst til at se de her videoer. Så nu prøver vi af med den her. Jeg tænker, at vi bare starter med sådan, altså basic ting. Jeg har en båd her, som jeg skal have fyldt op, kan jeg se, hvis jeg overhovedet kan. Og så tænker jeg bare, som vi plejer, og se om jeg kan hjælpe nogen, som har brug for hjælp. Og jeg vil også fortælle lidt omkring mit nabolag, fordi lad os lige starte. Jeg har ikke spillet Hay Day i sindssygt lang tid. Jeg har først for cirka en uge, to ugers tid siden begyndt sådan der at spille en lille smule. Igen, der var et tidspunkt, hvor jeg spillede altså flere timer om dagen. Det var sådan cirka der i sommerferien og i den tid, hvor der var lockdown. Der spillede jeg sindssygt meget. Og nu spiller jeg cirka, altså jeg ved ikke engang hvad jeg spiller, måske en halv time til en time om dagen, og det er endda højt sat, tror jeg. Det er lidt forskelligt, der er også nogle dage, hvor jeg slet ikke spiller. Det var som om før, der var jeg ligesom afhængig af det, eller sådan, jeg valgte at lade være med at gå i seng for eksempel, for så at sådan være sådan, okay, nu skal du lige være en time længere oppe, fordi så kan du nå at gøre det her i Hay Day, hvor sådan, nu går jeg i seng, uanset om jeg skal gøre noget i Hay Day eller ej, fordi jeg gider ikke leve mit liv efter Hay Day, hvis det ikke er nogen mening. Så jeg begrænser mig ikke, og for eksempel så spiller jeg ikke med i det der derby, halløj, jeg ved ikke hvordan man udtaler det, det hedder lokalopgør på dansk, bog. Det er fordi jeg ser hele videoer på engelsk, eller har gjort. Men i hvert fald lokalopgøret, jeg er ikke med i lokalopgøret, fordi det tager for meget tid, og det er ikke noget jeg går op i, og jeg ved faktisk ikke rigtigt hvordan det går for mit nabolag. Jeg kan se der er en del som er hoppet fra, og så er der nogen der er hoppet til igen. Og ja, vi har fået jeg tror det går meget fint. I don't know, altså det er også ligegyldigt, ærligt talt, fordi jeg går ikke så meget op i det mere, som jeg gjorde på et tidspunkt. Så sådan, hvis der er nogen af jer, som har lyst til at være med i det her nabolag, altså det er meget hyggeligt, folk er skidesøde. Men jeg spiller virkelig ikke særlig meget, jeg er ikke særlig aktiv, så sådan, hvis man virkelig går op i Hay Day, så skal man måske finde et andet nabolag end lige mit. Jeg ved ikke, hvor meget af dem, som er med i det lige nu, er aktive, men ja. I hvert fald så har jeg ikke spillet så meget på det sidste, fordi at jeg har haft skole, og jeg har haft et liv, som ikke er Hay Day-agtigt. Men jeg synes, det er hyggeligt, og jeg synes, nu vil jeg lige lave en video for sådan at se, om der var nogen, der gad at se den. Fordi jeg har efterspurgt det, og jeg har også spillet en lille smule på det sidste. Så det er jo ikke, altså det er ikke rigtigt at sige, at jeg ikke har spillet overhovedet, men det synes jeg heller ikke, jeg sagde. Jeg sagde, at jeg sådan spiller lidt, men sådan, ja, jeg ved det sgu ikke lige, hvor meget jeg sådan rent faktisk spiller, når det kommer til stykket. Det er også ligegyldigt. Men I må meget gerne skrive ned i kommentarboksen, om I i hvert fald gider at se min Hay Day video, eller om det er åndssvagt, at jeg laver dem, fordi jeg gider jo kun lave dem, hvis I rent faktisk gider at se dem. Så ja, den her video er sådan lige så meget en update, altså sådan som I, om I har lyst til at se de her videoer, eller ej. Jeg føler sådan, det er helt uvant at sidde og filme en Hay Day video lige nu, sådan jeg kan slet ikke, sådan fordi jeg er vant til jo at kunne redigere ting ud, jeg siger. Men da jeg lavede alle de her Hay Day videoer, så blev jeg så vant til bare at snakke uden at skulle redigere i videoen. Hvor nu er jeg sådan, jeg kan næsten ikke jeg koncentrerer mig hele tiden om hvad jeg skal sige, fordi jeg er bange for at jeg siger noget forkert, som jeg skal cutte ud, fordi jeg redigerer ikke rigtig de her videoer andet end bare lige at sætte noget musik ind over. Så ja, men altså, det bliver sgu nok meget hyggeligt. Lad os se hvad jeg lige kan lave her. Jeg ved ikke, jeg sætter bare alt muligt i gang. Jeg ved ikke, om det er åndssvagt. Men jeg er i gang med at lave nogle rødbeder. De er klar om 23 minutter. Og så har jeg nogle supper, som jeg kan fylde op her. Og det her har jeg ingen af, men jeg er i gang med at lave nogle. Så spørgsmålet er, okay, jeg har fire, der er i gang. Og jeg har en sup, to supper, der er i gang. Så det vil sige,
at måske skal jeg spørge om hjælp på, og hvor mange 21 i hver. Hvor mange har I her? 10, 20, 30, 40, 50. Så jeg burde få 100 radiser, og så 2, 4, 6, 8. Okay, så jeg har faktisk nok, wow. Så det eneste, jeg har faktisk kun brug for hjælp til de der to. Så tror jeg bare, jeg lader være med at spørge om hjælp til andet. Fordi så kan jeg få XP'en, og eller hedder det ikke XP? Wow, det er lang tid siden jeg spillede. Det hedder det XP, gør det ikke? Point, erfaringspoint hedder det, men XP hedder det i mange andre spil. Lol. Jeg kan lige lave sådan en her, to. Whoop. Oh. Altså jeg sætter bare fuld gang i mine maskiner, hvis jeg kan. Fordi at det er sgu meget dejligt, så sker der et eller andet. Wow, lige lave nogle af dem. Og så skal vi ind i fiskedammen. Jeg er faktisk også stoppet, det kan jeg lige gøre nu for sådan videoens skyld. Men jeg er stoppet med at gå ind i byen. Fordi, altså byen i Heyday. Fordi jeg synes også, byen i Heyday er sådan lidt overflødig. Den er lidt ligegyldig. Jeg synes, det hyggelige ved Heyday er egentlig det der med at fodre ens dyr og så nå båden. Jeg føler, det er sådan det, jeg bedst kan lide. Det er sådan båden og så dyrene og maskiner og sådan noget. Jeg synes alt andet. Selv fiskedammen er sådan lidt irriterende, men det gør jeg bare, fordi det er sådan, det skal man ligesom bruge nogle gange i båden eller sådan nogle der ting. Så, ja. Men jeg spiller ikke så meget, men jeg synes, det er hyggeligt at gøre en gang imellem. Også hvis jeg keder mig, så kan jeg lige sidde og spille noget Heyday. Så sådan, jeg bruger det egentlig mest, hvis jeg ikke har noget at lave. Eller hvis jeg, ja, det ved jeg ikke. Ja, basically mest, hvis jeg ikke har noget at lave eller keder mig, faktisk. Men der er i hvert fald rigtig mange af jer, der har skrevet til mig på Instagram og været sådan, at I fik, eller jeg fik jer til at starte med at spille, og nu er I mega ked af det, fordi jeg er stoppet med at spille. Og jeg ved ikke, altså jeg vil ikke sige, at jeg er stoppet med at spille, men jeg er bare ikke så aktiv. Jeg går sjældent ind og hjælper andre folk, fordi det er sådan, det, jeg ved det ikke, jeg føler sådan, Heyday, jo, selvfølgelig kan man hjælpe hinanden, men det handler jo også bare lidt om, at man selv skal klare det på en eller anden måde. Så jeg kan godt lide bare lidt at spille med mig selv, hvis det giver mening for tiden, fordi det kræver bare mindre af en, og sådan, så har jeg en masse ting gemt i laden til, hvis jeg lige pludselig selv skal bruge det, i stedet for at jeg giver det til andre, sådan andres både eller sådan noget, hvis det giver mening. Så jeg går virkelig ikke lige så meget op i det, som jeg gjorde for noget tid siden, fordi wow, jeg kigger virkelig, virkelig meget op i Heyday. Det gør jeg ikke mere. Nu skal vi se, om jeg måske skal sætte noget til salg. Bare et eller andet kan jeg vel godt, fordi jeg skal tjene nogle penge sammen til, at jeg får en ny maskine. Så sådan, der er nogle ting, som jeg har vildt mange af på lager, som jeg godt kan sælge lidt ud af. Sådan, hvis jeg har 10 af en ting, så er det måske lidt voldsomt. Så kan man godt sælge halvdelen, synes jeg. Jeg kan også, altså jeg har også overvejet, om jeg skulle lave en live Heyday, altså en livestream i stedet for sådan en her video. Men jeg ved ikke, jeg føler bare, at den her video var sådan lidt mere sådan, det er lidt mere professionelt at lave en video, end det er at lave en live. Men alligevel så virker det til, at der faktisk er flere af jer, der kan lide min live, end I kan lide mine videoer. Det må I også gerne lige skrive noget i kommentarboksen, om I bedst kan lide live eller videoer. Men ja, nu har jeg lige lavet en video, og det synes jeg var meget hyggeligt. Det er også sådan lidt nemmere at vurdere, hvor lang en video skal være, end en livestream. Fordi det er sådan med live, så sådan, ja, det ved jeg ikke. Jeg føler bare, det, jeg ved det ikke, jeg kan ret godt lide at lave videoer frem for live, men live er selvfølgelig nemmere for mig, fordi der skal jeg slet ikke redigere noget, hvor når jeg så ligesom laver de her videoer, hvor I kan se mit ansigt ned i hjørnet og Heyday på skærmen, så er det jo fordi, jeg har været inde og redigere det i et program, så det, der bruger jeg jo mere tid på det, end hvis jeg bare laver en livestream. Altså hvis jeg laver en livestream, bruger jeg jo næsten ikke noget tid på det. Så det er jo meget dejligt, kan man sige, men det er også, ja, lidt, altså jeg ved ikke, om jeg vil sige dovent at lave en live, fordi det er jo også fordi, jeg synes, at det virker til, at der er vildt mange af jer, som godt kan lide det der med, at man sidder og spiller sammen, og I ved, at jeg sidder og spiller lige nu i det her sekund. Sådan, det er meget sjovt, og det synes jeg egentlig også er vildt hyggeligt, og så kan jeg se jeres kommentarer ude i siden, hvad I skriver til mig og sådan noget. Det er mega hyggeligt. Så er der jo fordele ved både video og livestream, kan man sige. Nu skal de her få lige fodres. Men i hvert fald, så ja, min konklusion med alt det her er egentlig bare, at jeg gerne vil sige, at jeg ved ikke, om jeg skal lave flere Heyday-videoer i fremtiden, og jeg ved heller ikke, om det er noget, I overhovedet vil se. Jeg ved ikke noget. Jeg synes, det er svært, fordi jeg er i tvivl om. Jeg lagde sådan en poll op på min Instagram, hvor jeg spurgte jer, hvor mange, der gerne ville se Heyday-videoer.
Og der var flere, der sagde, at de ikke ville se dem, end der var, der sagde, at de ville se dem. Men til gengæld var der stadig mange, som sagde, at de gerne ville se. Så sådan, samtidig vil jeg også gerne lave videoer til den minoritet, som gerne vil se Hay Day-videoer. Men det er sådan, spørgsmålet er ligesom bare om... Ja. Jeg synes, det er svært, fordi... Ja. I don't know. Måske skulle jeg sælge... Jeg kan godt sælge flere... jeg kan sælge 10 af dem og 10 af dem. 10 planker og 10 gaffe. Kan jeg sætte til salg 10 planker og 10 gaffe? Passer det ikke? Jo jo, luksus. Og hvad med den her? Der kan jeg sælge... Jeg kan godt sælge 10 af dem. Så kan man få nogle penge. Hov, jeg er slet ikke drejet i den her i dag. Whoop. Okay, det var fint nok. It's fine. Okay. Skal vi se, jeg kan sætte noget mere i gang i min maskine. Hvis jeg ellers kan. Jeg har ikke særlig mange frugter. Og det er virkelig irriterende, men det er fordi, at jeg har ikke særlig mange økser eller save. Og det er bare sådan, man gider ikke... Sådan, jeg føler, jeg gider ikke have, at der bare står dødt træ, hvis jeg ikke kan fælde det. Så derfor så tager jeg ikke særlig tit sådan ting fra min buske, medmindre jeg skal rent faktisk bruge det til noget. Så det er sådan lidt irriterende. Men ja, det går nok. Jeg vil ønske, at jeg havde nogle flere bær til rådighed, så jeg sådan hele tiden kunne lave nogle forskellige ting. Det er også den her smoothie blender ting. Det er sjældent, jeg rent faktisk laver noget i den. Det kan man også... Ej, jeg har måske lavet okay meget, jeg ved det ikke. Men ja. Så skal vi lige sætte noget i gang herovre. Nogle strikhuer måske. Og sådan lidt forskelligt. Kager er der i gang, og det er i gang. Så lave noget brød. Og nogle tærter af en art. Sådan, og det er også okay meget i gang. Det er sådan, så længe min maskine er i gang, så synes jeg, det er dejligt. Jeg vil vildt gerne have 3 stjerner i den her maskine, men det kommer bare aldrig til at ske, seriøst. Fordi, fuck, hvor skal man bruge mange ressourcer. Altså sådan, på den. Ej, det er så irriterende. Kan jeg lave noget i den her? Mangler jeg overhovedet noget? Den der kunne jeg måske godt lave. Ej, jeg burde plante nogle af de der kartofler, for dem har jeg kun 10 af, og det er lidt irriterende. Okay, jeg har virkelig ikke særlig mange mejeriprodukter. Wow. Sådan. Hvad med det her? Ej, det er fint nok. Og det kan jeg ikke, så... Lad os gå ind i byen. Som sagt, så spiller jeg ikke rigtig i byen, men nu gør jeg det bare lige for hyggens skyld og den her videos skyld. Dejligt, tak for hjælpen. Og... Woo! Der har jeg fået hjælp også, så det var dejligt. Og yes. Så kan vi lige proppe gæsterne ind i deres nye hus, eller sted, de skal besøge. Ej, hvor er der mange. Det var da godt nok vildt. Sådan der. Okay, og dig kan vi godt hjælpe, og dig kan vi også godt. Og dig kan vi ikke. Dig kan vi godt. Ikke godt. Yay, yay. Åh, nej. Okay, hvem skal vi så spørge om hjælp til den? Okay, vi kan faktisk spørge om hjælp til dem alle sammen, så det var meget dejligt. Glemte jeg at spørge hjælp til den? Nej. Jo, det gjorde jeg. Sådan der. Og min dyr kan lige få noget mad, mine 2 giraffer og min elefant og min flodhest. Det er også sødt. Har jeg fået... Ja, jeg har fået nye puslespilsbrikker. Det er dejligt. Jeg vil bare gerne have min lille giraf, unge, men den går der virkelig, virkelig lang tid, før jeg får. Men hvad får jeg overhovedet i næste level? Nye træ, er det fersken træ og stor sushi rulle? Wow, den ser virkelig god ud. Og fersken, tærte, rødbede, salat og tofu hotdog. Wow, hvad luksus. Tofu hotdog, jeg elsker. Altså, men det er også fordi, jeg spiser ikke kød, jeg spiser fisk. Og ikke noget kød. Men jeg elsker... Wow, tak for hjælpen. Jeg elsker tofu-pølser. Altså pølser lavet af tofu. Og sådan generelt
ja, kan jeg godt lide sådan nogle plantebaserede ting. Sjovt nok, ellers havde jeg ikke spist det. Men ja. Okay, lad os se. Nu har jeg jo gjort faktisk nogenlunde alt, hvad jeg kan gøre. Sådan bare lige, den har brug for hjælp. Og hvad med mine små æren? Hvordan har de det? De har det meget godt. Ej, I skal også se noget fucking exciting. Jeg får snart min fjerde bikube. Woo! Jeg glæder mig så meget. Det bliver virkelig, virkelig dejligt. Så luksus. Men ja, lad os gå ind og se, om Greg har noget til salg, som man kan købe. Jeg vil gerne have nogle økser, men han giver mig ikke nogen økser. Det er virkelig irriterende. Nå, lad os se, om jeg kan hjælpe nogen. Det kunne man godt lige se, om man kunne. Det kunne jeg ikke der. Desværre overgår jeg altså kun at hjælpe folk med deres båd, og det er mega dovent. Men jeg gider ikke hjælpe folk ind i byen. Det tager for lang tid. Og alle skal bare hjælpe ind i byen. Hvad sker der? Ej, og brød skal de også alle sammen bruge. Nej, hvorfor skal alle bruge hjælp inde i byen? Det er ikke fair. Jeg gider ikke hjælpe inde i byen. Okay, hende her har brug for hjælp med et træ eller et eller andet. Lad os se, om vi kan finde det. Okay, hvorfor kan jeg bare ikke finde det? Ej, det er dårligt. Er det herovre et sted? Nå, det er fordi, den står der. Sådan. Okay, og... Whoop. Den kunne jeg godt hjælpe. Og hun har kartofler, så køber jeg to af dem, så behøver jeg ikke plante dem. Luksus. Og det kan jeg godt hjælpe med. Der er en, der hedder Ronja. Cute. Jeg elsker, når folk har det samme navn som mig. Og så alligevel er det også mærkeligt. Men det er bare fordi, det sker så sjældent, så det er meget hyggeligt sådan der, så har man det samme navn-agtigt. Jeg kan bare hjælpe med dem alle sammen. Dejligt. Noget spændende herinde. Nope. Smukt. Burde man sætte noget mere til salg inde i min butik, for jeg har virkelig mange ting på lager. Måske skal jeg bare... Så jeg kan godt sælge 10 gedemælk. Og jeg kan sælge lidt af dem. Og 5 af de her trøjer. Wow. Det har jeg godt nok også meget af. Og dem her. Og dem. Og dem her. Ej, dem vil jeg ikke sælge. Der er ting, der er blevet solgt. Yay. Hvornår er de her klar? Om 10 minutter. Okay. Yay, så fik jeg en økse. Hvor dejligt. Det er sygt. Min solsikker blev også klar. Det var virkelig satisfying at se dem blive klar. Generelt er de ret flotte, de der solsikker, synes jeg. Sådan. Okay, jeg synes, at vi skal høste lidt bær rundt omkring. Sådan lidt. Jeg ved ikke, hvor mange sådan økser og save jeg har. Okay, jeg har ok mange save. Men jeg vil bare gerne i hvert fald have lidt bær og sådan noget på lager. Fordi jeg synes, det er irriterende, når jeg ikke har det. Så. Okay, der fik jeg lige mange, men det er fordi de her... Se. Nå, dejligt. Og jeg kan tage fra de her. Og... Nogle kaffebønner, men det behøver jeg bare ikke rigtig at bruge til noget. Vi kan tage nogle af dem her. Og den kan vi save ned. Og nogle oliventræer søst, fordi wow, hvor skal jeg bruge oliven hele tiden. Men det er også bare fordi, jeg føler, at man skal bruge oliven til at lave fucking meget. Fordi man skal have de der, hvad hedder det, olivenolier, skal man bruge til vildt mange ting. Fordi at man skal lave mayo. Altså man skal lave den der ud af det her. Og så samtidig så skal man også bruge oliven til at lave det her. Og man skal også bruge oliven. Hvad er det nu man mere skal bruge oliven til? Alle mulige ting, ikke lige her. Men i hvert fald noget over i den her salat. Eller jeg siger for eksempel den her. Og sådan noget. Så det er sådan lidt irriterende nogle gange, synes jeg. Lol. Men ja. Nu har jeg fået hjælp. Det var så dejligt. Og mangler der 3 nu der? Det ved jeg ikke. Det gør der. Det kan jeg se, der gør. Vi sætter et oliventræ der.
Hvor skal det være? Der? Nej. Jeg ved ikke, hvor det skal være. Der, tror jeg. Og... Var der ikke andre? Nå jo, der skulle der brombærbuske. Det havde jeg lige glemt. Den skal saves, og den skal... rart. Okay, jeg troede faktisk, der var vildt mange ting, der skulle saves ned og hakkes ned. Men det svært der så ikke. Og nu tror jeg, nu har jeg da ok mange bær, har jeg ikke? Sådan 20, 16, 12, 10. Okay, jeg kan måske godt tage nogle flere af dem her, fordi... Ja. Sådan. Så har jeg lidt flere bær. Og... Vi sætter et eller andet til salg i avisen. Så kan det være, der er nogen, der kommer og køber noget. Jeg tror, jeg sender den her afsted. Og så skal vi også sende den her afsted, fordi wow, den giver mange experience point. Eller hvad man nu siger. Den kan vi lige sende væk. Og det kan vi sende væk, og det kan vi sende væk. Nu, det kunne også være, at jeg skulle... Dejligt. Se, om jeg kunne bruge lidt over i mine herover, fordi det er også altid meget godt. Så kan vi få lidt gang i de her maskiner. Hov. Nå, det var ikke meget, jeg kunne få gang i de maskiner, men lol, det kunne være, at jeg skulle lave nogle armbånd eller sådan noget. Sådan der. Så jeg kan få brugt min den her maskine. Se om der er nogen, jeg kan hjælpe. Ja, det kunne jeg godt. Okay. When are you done? 6 minutes. Så skal vi se, om vi kan sætte endnu mere gang i maskiner. Jeg ved ikke, hvad for nogen vi mangler at sætte gang i. Jeg har heller ikke nogen æg, det er derfor. Så kan jeg ikke sætte gang i maskinerne. Sådan. Der er blevet en masse ting, der er solgt. Det er da dejligt. Luxus. Woop. Så lidt. Sådan. Okay. Lad os se, om der er noget spændende i avisen. Ærligt talt, det der, det er værd. De er så også solgt. Men det er faktisk generelt et trick. Jeg ved godt, det er mega dyrt at købe bær hos andre. Altså sådan, i stedet for bare at sådan købe busken og så høste. Men det er bare fordi, at det er smartere at købe bær hos andre i forhold til, hvis man ikke har økser og save. Så det plejer jeg at gøre. Hvis jeg kan købe sådan hos andre, så plejer jeg at gøre det. Men hvorfor skal alle seriøst bruge hjælp ind i byen? Det er virkelig irriterende. Men altså ikke fordi, jeg kan jo godt hjælpe ind i byen, men det er bare fordi, så skal man sådan gå frem og tilbage imellem byen og huset, og det er bare... Irriterende. Ej, her har jeg jo allerede været inde. Med huset, så mente jeg gården. Jeg ved ikke lige. Jeg er ret træt. Jeg har, hvis ikke I kunne fornemme det på mig, så har jeg været i skole i dag. Det, altså, hvor skulle I vide det fra? Men jeg er lige kommet hjem fra skole, og jeg er faktisk virkelig, virkelig træt i mit hoved. Og det er også derfor, jeg har sådan lidt svært ved at tale lige nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor og hvad det går ud på andet end, jeg er jo bare træt. Det er jo egentlig det, det går ud på. Men, ja... Ej, hvor er det irriterende, at man skal få flere af dem end de andre. Okay, den er der næsten. Men yes. Jeg elsker mejerimaskinen. Måske kan vi lave nogle smoothies nu. Yes. Jeg har sgu da ikke nogen citroner. Jeg har heller ikke nok... Wow, okay, det skal vi lige have nogle af det her. Den skal fælles og... Sådan der. Hov, den skal da også bare. Sådan. Og fordi jeg har ikke kunne lave de der kakaois i vildt lang tid. Eller hvad hedder det? Chokoladeis, kakaois, whatever. Fordi at jeg ikke har haft noget kakao. Eller det har jeg jo, men jeg har bare valgt ikke at tage det af busken. Fordi at jeg ikke har givet at bruge min save. Men yes. Hvad skriver de? Har et jord og lys. Vi kan lave sådan en
buket. Se, nu kan vi... Nå, okay. Nej, nu kan jeg så ikke lave, fordi jeg har ikke lige de andre ting, man skal bruge. Men ja. Ej, hvor bliver det dejligt at sige level. Det glæder jeg mig til. Men der er selvfølgelig lang tid til. Også fordi, sådan, jeg har virkelig accepteret det der med, at jeg ikke kommer til at spille Hay Day særlig ofte og særlig meget. Så derfor er det også okay, at jeg ikke stiger i level hele tiden. Fordi før i tiden, sådan, da jeg spillede sindssygt meget, sådan for hvad, en måned, to måneder siden, der stiger i level cirka hver anden uge. Og det er ret meget i forhold til, hvor højt level jeg er i. Fordi så tager det jo længere tid at stige i level, end hvis man er i de lavere levels. Men ja, det gjorde jeg, og nu tror jeg, at jeg måske det kommer til at tage mig 2 måneder at stige level. Jeg ved det ikke. Men jeg hygger mig i hvert fald med det, og det er jo også bare det vigtigste, kan man sige. Så ja. Og min konklusion, jeg ved ikke, medmindre at der er 1000 millioner af jer. Okay, wow, så mange følger har jeg ikke. Men medmindre at der er vildt mange af jer, som skriver til mig, at I synes, jeg skal fortsætte med at lave Hay Day videoer, så kunne jeg altså godt forestille mig, at jeg ikke kommer til at lave Hay Day videoer i fremtiden, fordi jeg tror ikke, at der er så mange igen, som rent faktisk gider at se det. Men jeg havde ligesom bare et behov for at lave den her video for at se, hvor mange som vil se den, og hvor mange som vil reagere enten positivt eller negativt på den. Se, så kan man købe det her. Luksus. Så ja, jeg tror, jeg kalder denne her video min sidste Hay Day video spørgsmålstegn. Og så skal I så skrive noget i kommentarboksen, alt efter hvor mange likes den her video får og sådan noget. Så vil jeg vurdere, om jeg kommer til at lave en Hay Day video igen, eller om jeg ikke gør. Fordi, altså ikke at jeg siger, at det kunne godt være, at jeg laver en Hay Day video om et halvt år. Men hvis der ikke er nogen interesse for det lige nu, så gider jeg jo ikke lave det, hvis I ikke gider at se det agtigt. Så, yes, det håber jeg giver mening. Jeg er bare ude og hjælpe sådan nogle fremmede i avisen. Det er altså meget hyggeligt, det kan jeg godt lide. Til gengæld, wow, de irriterende er, alle bare sælger jordnødder. Og det giver god mening, fordi man kan sælge det vildt dyrt, så man kan tjene rigtig mange penge, hvis der er nogen, der gider købe ens jordnødder. Men det handler jo om, at lige nu er der ikke nogen særlig mange maskiner, hvor man rent faktisk skal bruge jordnødder til noget. Så derfor kan man ikke rigtig gøre andet end bare at sælge dem. Medmindre man går over i den her maskine, og så producerer en masse honningjordnødder, fordi så kan du sælge dem endnu dyrere. Fordi det er et biprodukt, altså fordi du bruger jordnødderne, og så bruger du også honning. Så er det de to priser, plus du producerer det, sådan bla. Jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer i hele verden. Men i hvert fald, man tjener flere penge på at sælge de her, man laver herover. Honningjordnødder, dem, de koster mere. Og hvad er det? Man kan også lave de her. Dem laver jeg også ret meget af, fordi det er sådan... Altså i stedet for bare at sælge de der jordnødder hele tiden, fordi de bliver jo heller ikke solgt. Folk gider ikke købe dem. Så ja, det vil jeg bare lige sige. Men hvornår de her er færdige? Jeg glæder mig. 30 sekunder. Woo. That's gonna be noise. Så kan jeg fylde min båd. Og så alligevel ikke, fordi wow, de her skal lige blive færdige. Den er også færdig om et minut. Så det var da rart. Hvad skal jeg plante nu overhovedet? Ej, jeg har vildt mange ting, jeg gerne vil plante. Altså nogle afgrøder, som tager vildt lang tid, fordi... Altså sådan noget her tager lang tid. Men det er sådan, jeg vil bare gerne have nogle flere af dem, så... Nu må de her gerne lige blive færdige, så jeg kan høste, og så kan jeg komme i gang med at, wow, proppe ting på min mark. Altså, I må virkelig undskylde, hvis jeg sådan blabrer, hvad hedder det? Blabrer, det hedder det ikke. Hvis jeg kommer til at sige nogle mærkelige ting i den her video, og det har jeg gjort. Det er det, jeg mener, fordi jeg synes, jeg kan ikke finde ud af at tale i dag. Jeg er træt, og jeg har bare aftalt med mig selv, at jeg gerne vil filme den her video i dag, og det vil jeg sådan set også gerne. Så... Ja, yeah. Jeg vil bare gerne lige sige undskyld, hvis jeg siger nogle ting, der ikke giver mening. Sådan. Og det her kan vi også lige lave lidt af. Vi laver resten af dem. Stop. Ej, stop. Okay, sådan der. Så skal vi over og fylde op herovre. Whoop. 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 Og resten skal jeg nok klare selv. Det kommer her. Og det kommer her. Se, nu har jeg... Jeg har kun én, jeg laver bare lige én til, fordi... Så har jeg også lidt ekstra tilbage efter. Woo. Men luksus, så jeg skal nok nå at blive færdig med min båd i dag. Og så får jeg en puslespilsbrik, hvilket er mega luksus.
Fordi at så kan jeg få flere dyr ind i byen, som jeg ikke er særlig meget inde i. Men jeg synes stadig, det er hyggeligt, at man kan få dyr i byen. Så sådan, det er en af de grunde til, at jeg rent faktisk går ind i byen. Det er så, jeg kan fodre mine dyr, fordi jeg synes, det er synd, hvis de bare ligger og sover hele tiden. Men ja, jeg tror, at jeg vil kalde det, at det var det for den her Hayday-video, fordi at jeg har ikke lyst til at gøre den for lang. Jeg har heller ikke lyst til at spille mere Hayday lige nu, hvis jeg skal være ærlig. Det har været nok for nu, synes jeg. Men tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like. Og som sagt, skriv ned i kommentarboksen, om I har lyst til at se flere af de her videoer. Jeg går ud fra, hvis I har set den til enden, som I jo har, hvis I ser med stadig, så vil I gerne se flere, fordi så synes I, det er hyggeligt og sjovt. Men ja, alle forslag og idéer og sådan noget der, skriv ned i kommentarboksen. Jeg tager meget gerne imod det. Men ja. Tak fordi I så med. Jeg håber, at I har det rigtig godt. Vi ses!